Det er med sådan en hårdt tiltrængt sejr, en hårdt kæmpet kamp mod Rødovre, der måske på papiret var en let sejr, hvis man skulle kigge på opstillingen, men det blev det ikke. Hvad var det for en kamp? Som du siger, det var en hård kamp, en tæt kamp. De kommer ud man står med ryggen nærmest, altså de kører på, og det er nogle unge gutter, der har fået chancen for at bevise, at de gerne vil på holdet til næste sæson. Og om vi tager lidt på det, det ved jeg ikke. De overrasker os i hvert fald lidt, tror jeg. I har meget puk, og I får også chancer, men alligevel så skal I langt ind i kampen for at få det afgjort. Hvorfor skulle det gå så længe? Jamen det er, de giver den gas. Altså de bliver ved med at køre på, og de giver ikke op. Vi spiller måske lidt løst i det, og det er Rødovre bare for gode til. Og ja, det kan man bare ikke mod dem. Det endte så lykkeligt, kan man sige. Det blev også lidt overvisende 5-2, men det var det sidste, I trak fra. Der selv i en måske kampen, så jeg ved godt, du smågrin lidt, for du tror, at jeg vil spørge om et spørgsmål, men nu vil jeg faktisk stille et andet først. Den kæde, du spiller i dag, synes jeg er holdets bedste i dag. Har du samme følelse om, at det kører godt for jer? Ja, jeg synes, det kører rigtig godt med Kofod og Hansen. Vi er meget på samme bølgelængde der. Vi prøver ikke for meget. Vi gør det simpelt og arbejder hårdt, synes jeg. Og så stod du og smågrinede lidt før, fordi du tænkte nok, at I ville spørge ind til den store chance, der måske... Det var måske en af årets største chancer i Bitcoin Arena, men du formår alligevel at skyde den ved siden af. Hvad sker der i situationen? Jamen, jeg tror, der er sådan en fluser ind i hallen. Den fik jeg sgu lige i øjet, så... Ja, ej, det... Ja, den kommer ud af det blå, føler jeg, og så... Ja, så rammer jeg langt forbi målet. Men havde det ikke været nemmere at nærmest at gå den i mål, for du havde tiden til? Så jeg panikkede det, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Spørg til side. Det blev til en sejr og vigtig 3 point, selvfølgelig. De næste par kampe her, vi har hele tiden snakket om, at man skal bygge op til det her slutspil. Hvad skal I bygge på efter i dag? Vi skal tage tredje periode med fra i dag. Der begynder vi at arbejde sammen som et hold og spille det hockey, vi gerne vil. Så det er nok det, vi skal tage med. Og det bliver i hvert fald brug for på torsdag, hvor det er Esbjerg, der står på menuen på udebane. Inden I ligger sådan set og duellerer lidt med, der er et par point op til Esbjerg, men den kamp skal vel sætte et godt aftryk også til slutspillet, tænker jeg. Helt bestemt. Esbjerg er et super stærkt hold, og det er måske en god prøve for os lige at komme lidt i gear og vise, at vi faktisk godt kan spille hockey. Det håber vi på. Vi håber også på 3 point og ikke flere end store afbrænder. Det skal bare spaceres næste gang. Tak skal du have. Tak skal du have.